Ugens havetips. Myrer. Vi kender alle sammen det der med, at man har myrer rundt på terrassen. Enten under parasolfoden eller op imellem fliserne. Måden at ligesom være bekæmpet det på, og så stadigvæk kan have børn og husdyr og sådan nogle ting til at rende rundt derhjemme. Det er ganske uskadeligt over for dem. Det er, at man kan myrefri spray klar til brug. Den sprøjter man simpelthen ud, hvor man har myrerne. Den virker på alle de myrer, du kommer i kontakt med, der enten går hen over væsken eller bliver ramt, når vi sprøjter den ud. Produktet kan man også købe ud, hvor man selv blander det op i en almindelig sprøjt. Der bruger man 4 spiseskærer til 1 liter vand, så blander man det bare selv op og sprøjter det ud. Og det virker begge to på samme måde, som sagt, myren skal i berøring af de her to produkter. Hvis man har myren inde under køkkenskabet eller et andet sted, så har de lavet en myrelokket dåse, man er genopfyldelig. Det vil sige, at man kan selv fylde i. Den er godkendt også, som dagplejemøder må også have den til at stå hjemme i deres hjem, selvom de har børn. Selve opfyldningen, der gør man i sådan en lille hvid beholder, hvor man har mulighed for at dryppe sådan nogle blå dråber ned i. Cirka 10 i den ene side, og så 10 i den anden side. Det er den blå væske. Myren går op og tager det, og tager det med hjem i boet. Og på den måde slår de myrebo de hjælp på. Så sætter man en sted, så børn ikke lige render med dem.